Københavns politi ønsker kontakt med vidner, der har set bankrøveren under flugten fra Bikuben i Germersgade i formiddags. Røveren beskrives som grim, grim af bygning og med en grim accent. Røveren har grimt skuldergrimt hår, mellemgrimme øjne og en rigtig grim hat. Under røveriet var røveren iført grimt tøj, skoene var grimme med grimme striber, og han bar en grim sportstaske over skulderen. Hvis man har set røveren og synes, han er da meget pæn, så er det ikke ham. For ham her, han er altså virkelig